Vi er ude på et renoveringsprojekt, hvor bygherre har valgt at renovere den her fantastiske ejendom med en helt fantastisk udsigt fra kælder til kvist, nyt tag, nye facader. Alt indvendigt bliver renoveret fra A til Z. Huset er en fredet ejendom, og det vil sige, at der er nogle rammer, der ikke har måttet være blevet ændret på, og derfor så har det været en kombination af en gennemgribende renovering, men også at de ydre rammer og geometri er bevaret. Så er vi kommet op på taget, og de løbende tilsyn i sådan et renoveringsprojekt er utrolig vigtige, fordi der sker rigtig mange ting i processen, og det her med at få sikret undertag, skjulte konstruktioner, at de er udført korrekt, det er en rigtig vigtig del af processen. Rigtig mange af tingene kan man ikke se i den sidste ende, og det vil sige, at det her med at få det kvalitetssikret og få lavet nogle løbende tilsyn undervejs, så man kan sikre sig, at huset er sundt og godt, når man når til vejs ende. Det er vigtigt.